Mit navn er Mira. Og mit navn er Emily, og vi går på pædagoglinjen. Jeg har valgt pædagoglinjen, fordi jeg gerne vil være folkeskolelærer. Og det er et ret godt springbræt til at, sådan, til at komme videre. Og så er det bare vildt fedt, at man har arbejdet med børn og har den her erfaring. På Glamsø Efterskole, der ligger pædagoglinjen ret tæt på. Det ligger på grunden af skolen, og at man ser børnene for det meste hver dag, når de fx går igennem skolen eller er i gymnastiksalen. Så man møder dem og kan sige hej. Pædagoglinjen er for dig, som godt kan lide at komme ud i praksis, hvor at, vi lærer ekstremt meget om mennesker. Så hvis man godt kan lide at arbejde med mennesker og børn, så er det bare den rette linje. Man får afprøvet det af, at man, sådan, man arbejder vildt tæt med de pædagoger, der er i ens institution. Ja, så snakker man jo også ret meget med dem og får en forståelse af, hvad de gør. De siger jo, hvordan man kan gøre det bedre. Ja, de er vildt gode til at spare med os.